Jeg synes, det er kanon fedt. Jeg havde godt hørt om Ollerup, men jeg vidste ikke rigtig, hvad jeg skulle forvente af det, men jeg må indrømme, at jeg er blevet rigtig, rigtig positivt overrasket. De fysiske rammer, som er, det giver nogle muligheder, hvor det bare er fantasien, der sætter grænsen. Det er fedt. Møde en masse nye mennesker, og jeg synes allerede, at man har udviklet sig enormt meget. Rent gymnastisk og personligt. Det er godt. Folk var lidt mere ligesom mig, end jeg havde troet. Altså, jeg havde tænkt, det ligger meget op til, at det er sådan en elite gymnastikhøjskole. Så jeg var bange for, at det var meget sådan eliteprægede gymnaster og folk, der meget tog det sporten seriøst og ikke sådan, altså, det sociale så meget. Men det er virkelig søde folk, ligesom mig. Jeg synes, faciliteterne de er kanon i, altså, så springfaciliteterne, det er jo helt i top. Man kan jo træne lige præcis, hvad man har lyst til hernede. Det var lige så meget for at få udfordringen og det dansemæssige, som det var at få det sociale med. Og der virkede Ollerup lidt mere seriøst. Jeg har volley. Jeg synes, jeg lærer helt meget rent teknisk, og det starter helt fra bunden og får alle med op. Fremtidens lederuddannelse synes jeg er utrolig spændende, og det har virkelig fanget min interesse ret hurtigt. Så det er bare en kæmpe bonus at få lederuddannelse med i det her ophold. Og man får, altså det er jo de bedste instruktører, man kan få til at få en rigtig god lederuddannelse, føler jeg. En af de ting, som de færreste måske lægger mærke til, det er, at der er mere normaltid i et efterår, end der er i et forår. Det vil sige, at hvis man kommer herned for personlig dygtiggørelse som gymnast eller danser, så får man faktisk flere timers undervisning. Og i og med, at der er færre elever, så får man også mere en-til-en undervisning med underviseren, end man gør, hvis man er her i forårssemester. Så synes jeg, det er kanon, at vi har så meget plads at råde over. Vi har både i det hallen, hvor vi kan gå over og klatre og spille volleyball eller fodbold, eller hvad vi nu har lyst til, og vi kan være over i OD-hallen og lave lidt sjov ballade, eller være nede i styrketræningsrummet og give den maks gas dernede, så det synes jeg jo bare er kanon. Og så er der jo opholdsstuen, hvor man triller op, når man ikke rigtig har andet at tage sig til, og man er lidt træt i koppen. Så er der jo en film på, eller man kan spille, eller hyggesnak, eller hvad man nu har lyst til.